Det var Henrik fra Jagttrade Danmark. Vi er taget en tur til Frankrig på Kent Boat Show for at få lidt inspiration og møde nogle af vores samarbejdspartnere hernede. Og her er jo alt nede, fra de små både op til de helt store løsjagter, som de færreste af os har råd til, men drømmer om. Vi går rundt og kigger lidt på sagerne og sender lidt hilsner hjem til Danmark. Og vejret er selvfølgelig lidt bedre hernede, men ja, det er en drøm for de fleste. Men vi vil selvfølgelig gerne have noget inspiration, så det sender vi gerne lidt hjem til det kolde nord fra. Og man må jo sige, at luksusen det har bestemt også indfundet sig i de her ribs. Super flotte og lækre både. Og her er jo lige et kig ind på pointsmotorverdenen, hvor at 600 heste jo i dag er den største motor, der fås. 450 heste og 300 heste. Har vi den helt nye RX 440 og den helt nye Bavaria R40 Flybridge. Bestemt spændende både, som vi helt sikkert kommer til at se i danske og skandinaviske farvande også. Det var så farvel fra Kent Boat Show 2023, og det har været utrolig spændende at kigge, hvad der findes af nye og spændende ting. Men det er jo primært det er alene de brugte både, vi arbejder med i Danmark og i hele Europa. Og derfor er det jo skønt at følge med i, hvad der kommer af nyt udstyr og nye tendenser. Så det var Henrik fra Jagttrade Danmark Jagtsal.